Risskov Rejser, det er Josefine. Hej, det er Louise. Hej, Louise. Vi vil gerne ud og rejse med en dansk rejseleder. Okay. Og det må gerne være en, der ved så meget, at de lokale står og tager noter. Og det skal være så spændende, at jeg helt glemmer at spørge om koden til internettet. Jamen, vi vil se alt, og hvis der er mere, så vil vi også se det. Så ved jeg lige, hvor I skal hen. Tag på en spændende rundrejse med dansk rejseleder til hele verden. Oplev for eksempel den smukke Amalfikyst eller midnatssolen på Nordkap. Start dit eventyr på riskovrejser.dk.